Velkommen tilbage. I dag har jeg en hemmelig gæst med. Hun kommer her. Hun hedder Emily. Så lad os komme i gang. Hvad skal der ske i dag? Det er jo det, at vi skal smage sådan nogle ting, og så hvis vi ikke kan lide det, så får vi noget, der smager endnu værre. Ja. Okay. Hvorfor sagde du okay? Okay. Skal vi lukke øjnene? Er du klar? Jeg tror ikke, jeg kan lide det. Nej. Emily. Du må gerne åbne øjnene. Hvad? Det er let, mor. Det er virkelig lækkert. Pålægtschokolade. Det her var ikke helt det værste. Nej, det er virkelig godt. Ja. Er du klar, Emily? Fedtcreme. Det må jeg have haft med i madpakke. Det er lækkert. Du skal ikke slippe komme med en madpakke. Hej. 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 Taget bananer. Hvad er det? Hvad er det? Jeg har lige spist så. Hvad er det? Bare en banan. Nå. Jeg troede, det var bananer med sådan noget ovenpå. Fint smag. Lækkert. Nej, nu kommer det værre. Nej. Hvad er det? Måske. Ej, hvad er det? Syltetøj. Ikke så værre. Jo, lidt værre. Ja, lidt. Ej, nu kommer det værre. Nej. Hvad er det? Ej, hvad er det? Ketchup. Du kan ikke lide ketchup. Det er ikke så. Var det godt? Ja. Nej, nu kommer det værre. Nej. Nej. Hvad er det? Nej. Hvor er det? Er det smør? Smør. Det er smør. Hvad er det? Hvad er det? Det er ost. Ost. Det er ost. Så I kan ikke lide det? Nej. Så I skal have noget, der er værre? Okay, så vi spiser det. Nej, jeg kan ikke det. Jeg kan ikke det. Smørost. Jeg kan ikke lide smørost. Vil du smøre? Vil du have smørost? Remoulade! Nej, det sker bare ikke. Jeg spiser ikke det. Jeg spiser det. Jeg spiser det. Jeg spiser det. Spiser det. Jeg ved ikke helt, hvorfor hun gør det. Nu kommer den sidste. Okay. Nej. Nej, jeg er bange for, at det er rigtigt. Og dem, der kan spise den her, de får en lille monsteris. Mustache. Dem, der kan spise her. Nej. Jeg er bange. Jeg er bange. Nej. Hvad er det, mor? Leverpostej. Hvad er det? Mor, hvad er Det er det? leverpostej. Jeg giver den ikke. Jeg giver. Du lige den ud. Ej, hvad er det? Det er leverpostej. Det smager som leverpostej. Det er leverpostej. Hvad er det, mor? Sig det! Sig det! Det er jo lige der. Hvad er det? Mor, jeg synes, det her var værre. Og det her var... Endelig har du kun spist 2. Færdig. Jeg kan ikke lide det. Du skal ikke slukke. Vi vil gerne lave mere video. Igen!